Kan vi ikke lige få rykket målet et par meter den vej? Det gør også. Er det fordi Jansen skyder derovre, eller hvad? Ja. Hvad er Kasper henne? Nu har jeg lige været nede og hentet bolden selv. Ja, han kommer nu. Fuld energi. Nu er sko. Jeg kan huske det der. Ej. Ej! Ja, så den anden side. Tak, Ismo. Hjælp. Hvad laver du, mand? Ej, jeg kan ikke se det. Kom nu. Hvad mål, det er frit! Ja, det skulle da ikke, hvis I ligger. Nej! Målet var frit! For fanden var det godt, vi har et ky, mand.